Velkommen til en præsentation af Dental Info. Dental Info åbnes enten ved at trykke på genvejen på dit skrivebord, eller ved at trykke på ikonet i Dental Suite. Ved at trykke på ikonet i Dental Suite sikrer du dig, at den aktuelle patient er valgt. Forsiden i Dental Info består af en enkelt menu med genvej til programmets temaer samt programmets andre hovedelementer. Dental Foto, Dental Tekst, Førstehjælp, Telefonliste samt ekstra menu. Vi vil komme tilbage til de andre funktioner senere. Man vælger tema ved at trykke på det ønskede tema i hovedmenuen. Pil til venstre og højre benyttes for at skifte side. Eventuelt kan talmenuen øverst til venstre benyttes. Vi forestiller os, at vi har en patient i stolen, som skal informeres om brugbehandlinger. Vi vælger brug i hovedmenuen. Hermed åbnes en serie af illustrationer, som viser principperne for en brugbehandling. Ved at trykke på illustration kan den forstørres eller formindskes efter behov. Man forklarer behandlingsforløbet med egne ord til patienten. Her viser man eksempelvis situationen, hvor en patient mangler en tand. Der præpareres, brugen fremstilles og cementeres. På denne måde kan man tilpasse, hvor meget tid man vil bruge, og hvor dybtgående man informerer efter den enkelte patients behov. Ved at trykke på kameraikonet åbnes Dental Foto, og man kan vise kliniske eksempler. Førbehandling og efterbehandling. Det er nemt at skifte mellem illustrationer og fotos ved at trykke på genvejen. Hvis man ønsker det, kan man også printe en informationstekst ud til patienten. Dette gøres ved at trykke på tekstikonet. Ved at trykke med venstre museknap åbnes teksten som PDF-fil. Bruger man højre museknap, åbnes teksten i Word eller kompatibelt program, således at den kan redigeres efter behov. Ændringerne kan gemmes. Efter at man har informeret patienten, kan man journalisere det i Dental Suite ved at trykke på fluebenet. Hvis man har printet en tekst, gemmes den automatisk i Dental Suite sammen med teksten "Patient er blevet informeret om brugbehandling og har modtaget skriftlig information". Ved at trykke på menuknappen kommer man tilbage til hovedmenuen, hvor man kan vælge et nyt tema. Lad os kigge på brudbehandling. Igen åbnes en serie af illustrationer. De kan forstørres efter behov. Man forklarer med egne ord til illustrationerne. Illustrationen viser en tand med karies til pulpa, nekrotisering af pulpavævet og udvikling af en apikal parodontit. Videre vises kanaludrensningen, ilæggelse af kalacept eller tilsvarende materiale og den endelige rodfyldning samt restaurering af tanden. Hvis der vurderes, at der er behov for en kronbehandling, vises også principperne for dette. Med et enkelt tryk kan man printe information ud til patienten, og ved endnu et tryk journaliseres det hele i Dental Suite sammen med teksten "Patient er blevet informeret om rodbehandling og har modtaget skriftlig information". Hvert tema har et sæt hjælpesider. Ved at trykke på Ferole Media-logoet nede til højre, åbnes hjælpesiderne. Hver enkelt illustration beskrives kort. Findes der kliniske fotos til temaet, beskrives disse også. Som I kan se, er programmet nemt og intuitivt at bruge. Nu vil vi demonstrere programmets andre elementer. Ved at trykke på kameraikonet åbnes Dental Foto. Menuen er bygget op på samme måde som Dental Info, hvor man kan vælge det tema, der findes kliniske fotos til. Vi kan for eksempel vælge parodontitis. Her er der kliniske fotos, som viser måling af posture, fæstetab og tandrensning.
På samme måde som i Dental Info, kan man ved at trykke på fluebenet journalisere i Dental Suite. Ved at trykke på logoet nede til højre, åbnes hjælpesiderne til det valgte tema med en kort beskrivelse af hvert enkelt billede. Ved at trykke på tekstikonet åbnes Dental Tekst. Hermed åbnes en oversigt over alle de printbare tekster. Teksterne kan hurtigt printes ud, enten som selvstændig information eller som supplement til mundtlig information. Ved at trykke på venstre museknap åbnes teksten som PDF-fil. Vælger man at højreklikke på denne, åbnes en redigerbar version i Word eller kompatibelt program. Teksten kan redigeres efter egne ønsker og behov, for derefter at gemmes til fremtidig brug. Ved at trykke på fluebenet journaliseres den printede fil i Dental Suite. Sammen med teksten, patient er blevet informeret om kronebehandling og har modtaget skriftlig information herom. Ved at trykke på førstehjælpskassen åbnes førstehjælpsmodulet. Modulet giver en hurtig gennemgang af de almindeligste akutmedicinske tilstande, man kan komme ud for i en tandlægepraksis. Man får en hurtig gennemgang af årsager til, symptomer samt behandling af de forskellige nødtilstande. Ved at trykke på telefonikonet åbnes Dental Infos telefonliste. Her kan man gemme de numre, man dagligt bruger på klinikken. Redigering af telefonlisten er meget nemt. Man trykker på teksten, man vil ændre, og skriver ind kontaktinformationen. Til sidst er der ekstra menuen. Her findes genvej til programmets forskellige elementer, samt den udførlige brugermanual. I tillæg er der mulighed for at redigere i den tekst, som journaliseres i Dental Suite. Vælg det ønskede tema, og der åbnes en tekstfil. Bemærk venligst, at den første linje er teksten, som journaliseres, hvis man ikke har printet en tekst ud. Den anden linje er teksten, som journaliserer, hvis man har printet en tekst ud. Filen gemmes på sædvanligt vis, efter at man har foretaget de ønskede ændringer. I er velkomne til at tage kontakt enten til Ferole Media eller PlanDent, hvis I har spørgsmål eller kommentarer til Dental Info.